Sådan, way! 1-0! Sådan, det er en salto, der virkelig vinder noget. Det er jo sådan, at hver gang, der ryger en nordmand, så får vi en lille fadel hen i studiet. Men det er kun, når det er en nordmand. Ja. Og jeg er tosti, så den svensker tæller ikke. Indtil videre, så har vi stadigvæk tre danskere stående. Du var fejl! For det var sådan, at... Prøv at se, at... Nej, der røg Gitte, altså. Der røg Gitte. Farvel! Der røg vores banansælger Ahmed fra Aarhus, og som en lille lavkat, der prøver altså at klamre sig fast i den her søjle. Det gik bare ikke. Det er altså kun vores kinesiske ven, Jum, der står tilbage nu på sweeperen, Martin. Det er det. Det ser spændende ud. En svensker, en nordmand og en nordmand. Oh, det er så spektakulært. Og det er karate-style. Til gengæld så har vi altså både Jum og vores banansælger med. Til tredje hit. Det er mit kvalme kaos. Sådan der. Nu er der altså to svensker, to nordmænd tilbage. Det fik jeg sagt for tidligt. Og så er der fadet. En nordmænd tilbage, to svensker. Jeg synes, det er lidt kedeligt. Lad os få resten i vandet. Thomas Mykking, skru op på sweeperen. Tak for det. Der var den sidste. Thomas Mykking, Uffe til Thomas Mykking. Skru op på sweeperen. Mere speed på. Og det er Isak, der står her, som er i topform. Isak har jo noget garn, hvor altså Thomas Sebak, han kunne have været misundelig. Nej, så ryger der altså en svensker mere. Isak, han vinder sweeperen, og det er 5.000 kroner, og... Hav, det var hurtigt, han fik sat sig ned der. Man kan se, at der... Fedt garn, mand. Man kan også se, at han har det samme frisyr på inderlovene. Så fik vi altså afsluttet en mega action-packed sweeper, og skal nu glæde os til et tredje hit i kvalmekarusellen. Og fra Norge, der skal vi hilse på måske to af de mest fedeste fyre, vi nogensinde har haft med her i Wipeout. Nemlig fitnessfansen Mads, og så en fyr med et så lækkert navn som Kim Riese, som jo render rundt med Bundesliga-hår. Og fra Sverige har vi igen den lidt kvapsede pokerspiller Adam, og vinderen af sweeperen Isak, hvis hår ligner en Playmobil-paryk, der har fået permanent. Og fra Danmark har vi den oceanske duo, banansælgeren Ahmed og manden med rumpen fyldt af romerlys, dampbarnet Jum. For nu gælder det så kvalmekarusellen, for jeg begge tur, der gælder pladsen i finalen i Wipeout-zonen. Så Jum, hvordan har du det med noget, der snor rundt, voldsomt rundt? Jeg tror, jeg har et fint med, at jeg har lige øvet mig lidt. Hvordan? Jeg har snort mig rundt, jeg ved ikke, en halv minut, og så løb jeg lige ud. Og det gik fint. Det gik fint. Ja. Så er vi nået til festens foreløbig vildeste omdrejningspunkt, kvalmekarusellen, der hurtigt kan vende op og ned på deltagernes mavefornemmelse. Efter et par pirrende rundture, går turen skiftevis over kæmpebaderingene og skulpestammerne frem til målet. Der kæmpes bedst af tre, det vil sige, at de tre, der først opnår to sejre over sine respektive landsmænd, går videre til wipeout-zonen og kampen om de 50.000 kroner. Så starter vi kvalmekarusellen. En god lille sving om. Folk er faktisk ikke så glade for den her. Det er faktisk det værste element i hele Wipeout. Du kan se her, hvordan vores svenske ven Isak, benene kan ikke engang holdes på kvalmekarusellen. De er bare vandret ud af luften. Og for Danmark der er altså banansælgeren Ahmed og den lille krudtkarl Jum. Der er med her. Og der har vi Isak. Altså ligesom at se folk, der har været på Roskilde Festival hele ugen. Ja, folk er ikke på toppen. Nej, det er de godt nok ikke. Til gengæld så tager han og siger, at jeg skal afsted. Jep. Et frisk forsøg. Og måden, som man klarer den her på. Ja, det er flot. Det er altså, at man bare tager sig. Det ligner fuldstændig ligesom en gang miniputter, der bare er til fodbold for første gang. Og det er fedt at se Jum, han ligger i spidsen der. Ui, ikke langt nok. Så har vi banansælgeren. Han har holder Isak nede. Det er godt lavet. Nu er det der nærmest gangbang på den der platform. Der er altså også langt derover. Men han må da ikke holde fast i hans fod. Det gør han heller ikke. Og som han siger, jeg oversætter lige hurtigt brusen ud for ham, og siger, jeg kan ikke hoppe. Til gengæld så ser det altså rigtig godt ud her for... Ja! Det var Kim Chris, der kommer ind. Chris, han er altså i mål. Ja,
Den norske deltager Kim Chris, han er i mål som den første. Og så har vi altså Isak fra Sverige. Fint detalje. Og hvis han kommer i mål her, så har vi både en svensker og en nordmand videre her til anden omgang af Kvalmekarusellen, og den kom der. Så er det kun de to tosser fra Danmark, vi er tilbage. Ja, det er spændende. Og der er der masser af fart på Jum Jum. Jeg tror, han har været en stor fejl i, at han ikke kom med hen på den tredje der. Selv ja, hans, det har du nok ret. Selv hans albuebeskytter røg ned til håndledet. Det bliver svært. Ui, det er godt noget. Jum Jum kan komme videre. Kom nu. Tro nu på det. Ild i røven, Jum Jum. Afsted, og sådan der. Yes. Ej, banalsætteren, han er ikke glad. Det er godt forstået. Vinder Jum. Næste disciplin, så er det altså ham, der er videre i wipeout-zonen og kampen om de 50.000 kroner. Så nu er det altså Ahmed, der skal ind og vise, at han er the man her. Så er vi klar til anden omgang af Kvalmekarusellen. Denne gang så skal deltagerne over skvulpestammerne, som vi også ynder at kalde dem. Og sindssygt, der er smadret på herfra. Det er der sikkert også dernede fra. Måske lidt mere end der. Der er ikke tvivl om, at hvis man lige står op 10 sekunder og lige trækker vejret og orienterer sig, så kan de godt løbes ind. Fordi nu skal jeg altså bare se her. Tror du, det ville virke ekstra hårdt, hvis man skulle bunde en fadøl lige nu? Så Jum Jum, lead the way. Ja. Det kan altså godt gå ind og blive en af mine favoritter, det her Jum Jum. Op igen, tag det roligt. Det er ikke noget dumt, at lige sætte sig ned en gang imellem. Det må man gerne. Det man ikke må, det er bare at falde i vandet, fordi så skal man altså tilbage på platformen og starte forfra igen. Ja. Så, og jeg kan også godt komme med et ja, der er nemlig... Au, min cooler, du! Der er nemlig lidt tulfo på de her. Det er altså, det er gode små skridt, det der. Det er dumt. Det er Charlie Chaplin-stil. Ja. Man kan høre, at Ahmed han prøver at psyke Jum lidt her, hvor jeg siger, jeg er lige bag ved dig. Med ris. Og det vil du ikke som en lille fyr have sådan en stor fyr. Og Jum Jum kommer der! Nej! Hvor er det ærgerligt. Hvor er det ærgerligt. Og det er der, hvor han bliver psyket. Ja, det er det. Fordi jeg ved godt, hvad Jum tænker på, at banalsætteren han vil gøre ved ham bagfra, hvis der han siger, jeg er lige bag ved dig. Ja. Skal jeg... Som om der er ved at... sagde du lige fisen? Jeg sagde lige fisen der. Sådan der! Det var Kim Chris. Kim Chris? Kim Chris. Tillykke. Norsk deltager i Viber-zonen allerede. Jum, kom nu. Hvis han vinder den her, så er det altså slut for Ahmed, og så er han... Kom nu, Jum. Yes, sådan der! Perfekt, mand. 50.000 kroner kan du vinde her i Viber. Det er altså vores lynraket fra Aarhus, stambarnet Jum Jum, som vi skal se i finalen. Og det bliver altså spændende at se, om han har lige så meget damp og ild i rumpetten, som han har haft tidligere. Der er jo altså som sagt 50.000 kroner på spil i Wipeout-zonen. Det er lige om et øjeblik. Bliv hængende her på kanalen. Velkommen tilbage til Wipeouts største og mest spektakulære scene. Her skal svenske Isak, Kim fra Norge og naturligvis vores egen Jum konfrontere hinanden og ikke mindst et par udfordringer, de sent vil glemme. Først skal de ud på en voldsom rutsjetur. Springer over de bulrende tønder på vej mod klatrevæggen, hvorefter spinneren enten sender dem videre eller i bølgerne. For enden af balancerullen venter så sidste forhindring før mål i to krævende trampolinspring. Hurtigste mand igennem wipeout-zonen løber med sejren og 50.000 hårdt tjente kroner. Så er der altså igen blevet tid til den store wipeout-finale. Og som så vanligt, så er det med en deltager fra hvert land. Fra Norge, der har vi manden med den topsløje løvemanke, nemlig Kim Chris. Og fra Sverige har vi manden med endnu grimmere garn, nemlig truckføreren Isak. Og fra Danmark har vi dampmaskinen med krudt i røven, Jum. Boom, man. Velkommen til Wipeout Zone 2009. Kim Chris, han har også gjort en rigtig, rigtig god profil hele dagen, Martin. Han har i hvert fald fået sit lautesk, hvis man kan sige det sådan. Yeah! Vi starter ud med Kim Chris, som får et skub her, og så er det bare ned igennem de store M&M-skugler.
Bum. Så lærer det. Det var lidt af en mavepas. Kom op, prøv lige at se det der småkage. Til gengæld så vil jeg sige, at Kim Chris, han har gjort det rigtig godt hele dagen. Det har han faktisk. Der kommer en første tynde, der kommer en næste tynde, bum, og prøv at se der, det er to tynder. Blærerøv. Rigtig, rigtig god tid indtil videre. Nu er han altså her på klatrevæggen. Jeg synes, at det ser ud som, der er mere fart på spinneren i dag. Ja, den så lidt frygtindgydende ud, synes jeg godt nok også. Eller er det bare mig? Nej, jeg så det også. Og en lille edderkoppehop. Det er jo ren Spider-Man-stil, det her. Og der gælder det altså også om at komme rimelig hurtigt efter, så bliver man rundtosset. Det vil sige nu! Hopsen! Nej! Og det er altså timingen, der er lidt skæv der. Ja, det er ikke så godt. Så er det altså tilbage igen, du. Det